Til payform på bassen skal vi bruge 4 forskellige toner. Det er C, og G, og E, som er den dybeste streng løs, og D, som er den tredje streng fra toppen, også løs. Så C, G, E, D, C, G, E, D. Og jeg bruger fingerspidserne til at spille med her. Og hvis jeg spiller hurtigere, så bruger jeg begge fingerspidser på pege- og lange fingre. For eksempel i den her rytme. Og bemærk, at jeg kan lægge fingeren på for at stoppe klangen, hvis jeg ikke vil have, at den skal klinge videre. Hvis jeg vil spille pumpebas, altså 8. dele, så er det altså også med de 2 fingre her. 2, 3, 4. Man kan så vælge at sige 1 og 2 og 3 og 4 og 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 1 2 og 3 og 4 og 1 og 2 og 3 og 4 og... Det var lidt at komme i gang på. Hej hej!